Det her må være positionen at stå på for at have kontakt med begge stuer. Der er stadigvæk mad, og Katrine hun har sagt, at siger, hun har fyldt mere på bordet. Så det er, hvad der er tilbage. Det står på bordet. Så klokken er 1 nu. Klokken 2, dem der har lyst, kan gå med mig på en gåtur, der tager cirka et kvarter. Og dem, der vil hellere holde varmen, kan blive her, men der er sikkert også nogen, der har brug for at få rystet kalorierne lidt af sig. Når du kommer tilbage fra gåtur, så er der kaffe og kage. Så er der 4, som ikke har kunnet komme i dag. Og det var lidt ærgerligt, at Emils mormor ikke kunne komme, fordi at hun var så syg og ikke kunne slæbes ud af sengen. Så vi sender hende en masse billeder og tanker i dag. Vores 3 venner fra Schweiz skulle heller ikke komme. Den ene er endda også fader men dog i en absentia, som det hedder, når man ikke kan møde op. Det er vores 3 venner i Schweiz, Ronald, Sofie og lille Sarah. Ronald har så bedt mig om at skulle læse noget op, og han har bedt mig om, og det blev optaget på video, fordi han ville dele det med Emil om nogle år. Han har sendt det her brev til mig. De kunne ikke komme, det er delvis på grund af vores manér med at sende invitationer ud. Det er ikke altid, de kommer ud så tidligt. Og det, på grund af bankkrisen, så var han nødt til at tage til Saudi-Arabien og please nogle paniske arabere. Men han beder mig om at læse dette op. Til skål! Det her det er så Ronalds hilsen til Emil. Hvis der er nogen, jeg håber ikke, der er nogen, der kan fransk. Men, mon cher Emil, en tant que ton parent est venant de la Suisse, je voulais écrire ces petits messages en français. Moi, je dois que tu comprenais quelque chose, alors je vais continuer en anglais. I hope that this has been taken on video camera, so one day we'll laugh, you and I, at your daddy trying to read and pronounce a few words in French other than décabrière. Så skriver Ronald et brev, og det er man velkommen til at læse, hvis man har lyst til det. Han er som sagt også fader, og om det skriver han helt kort. It also represents a lifetime commitment, and I will do everything to match your parents' trust in giving me this unique role in your life. A role that I hope to start fulfilling in person very soon. Thank you. Tak for det. Og der er mad og drikke til klokken 2, og så er der gåtur for den, der har lyst.